Goddag og velkommen til Bispebjerg Hospital. Mit navn er Carsten Nybo. Det, som I ser bag ved mig, er opførelsen af overdækningen til laboratorie- og logistikbygningen. Laboratorie- og logistikbygningen er næsten 10.000 kvadratmeter stort byggeri, som skal huse de funktioner, som er inden for forskning og logistik på Bispebjerg Hospital. For at sikre kvaliteten af det produkt, som jeg skal levere som ansvarlig for byggeriet, så laver vi en overdækning. Når man skal bygge byggeri i Danmark, så er man udsat for meget vejrlig. Både blæst og regn kan gøre det svært at opretholde den kvalitet, som vi som bygherre meget gerne vil opnå. Overdækning er en nyskabelse. Det er anden gang i Danmark, at den bruges til så stort byggeri. Siderne bliver lukket, så indeni er der lidt over 250.000 kubikmeter luft. Byggeriet starter her ca. 1. september og vil vare de næste halvanden år.